Her vil jeg demonstrere, hvordan man parer en LINAC-motor, uden den er sat på. Her kan vi se stikkene. Der er to stik for montage af den ene del til netstikket, og det er vigtigt, at I vælger den her med det lille 90 graders knæk. Den monterer vi her i. Så har vi netstikket her. Det skal i en kontakt eller en stikdåse. Sådan. På motoren her, der er sådan nogle dæksler. Det er jo her, krone på hævebunden skal i. Se her, der er en i begge ender. Sådan, de skal være skubbet til side. Der er illustration her. Hovedenden og benenden er vist i hver sin ende. Det her, det er benenden. Man kan se, at det er hævet lidt her. Og her har vi hovedenden. Man kan se, at hoved og ryg er hævet lidt. Så har vi en paringsknap her, så man kan forbinde fjernbetjening og motor. Der holder man en knap inde her på fjernbetjeningen, samtidig med at man trykker den her lille knap ind, den holder man ind. Sådan. Så kan man høre, at de er forbundet. Man kan også, hvis man kigger ned i motoren, kan man se, at den kører fint ud i begge ender, når man kører på op og ned samkørsel her. Så er det egentlig bare at montere motoren på sengen.